vidste det jo godt. Olsen banden overgiver sig aldrig. Så nu skal vi til det igen. Det bliver Olsen banden nummer 11. For 11. gang skal vi opleve Poul Bundgaard, Morten Grundvall og Ove Sprogøe med en helt ny genial plan. Tøjer, det er det mindste. Og strømper og huer og vanter og 12 par bukser, svøber, tæpper og puslebord og 2 flasker og sutter, rangle og bamse. Og Ove Sprogøe som Egon. Det havde de nok ikke ventet, hva? Danmarks ansvarlige politikere har sammen med Europas politikere givet op over for inflation, handelsbalanceunderskud, uro på valutamarkedet, hele mellem. Det der i vejen er, at du aldrig har nogen plan. Egon har en plan, ikke? Hvad skal vi bruge, Egon? Vi skal bruge en stige, en trækvogn, 2 meter sejlgarn, en gaffeltruk og en kasse øl. Skide godt. Og så har aviserne noget at skrive om. Ja. Ja, og på et eller andet tidspunkt, så finder vi nok en eller anden bagmand, vi kan hænge op på det. Og Ritter Ranke. Og dikke, dikke. Den mand skal skaffe sig vejen. Han skal forsvinde. Og blive helt væk.